Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Hundevalp. Hundevalp. Kanin. Kanin. Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ben. Ben. Ben.
Ben. Fod. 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 Ansigt. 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 Ven. Ven. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører.
Mon. Mon. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå.
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæde. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Go. Go. See. See. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæde. Sæde. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Blæv.
Leo. Koe. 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 Pe. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Tå. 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 Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Koge. Koge. Bæ. Bæ. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Tå. Tå. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. Skære.
Skære. Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde.
Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. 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 Meget.
Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På. I. I. Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Warm. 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 Sød. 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 Stor, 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 lille, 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 lille. Ren. Ren. Ren.
Gren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. Gammel.
gammel, gammel, ung, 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 godt, godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav, lav, lang, lang, kort, kort, gammel, gammel. Færdig. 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 Rik. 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 Fau, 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 grön, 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 grön. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 blå, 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 blå. Dyr, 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 elefant, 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 elefant. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød,
rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, elefant, elefant, ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 knæ, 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 slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mave, mave, knæ, knæ, tilbage, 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 tilbage,
Albue. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Lærer. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Tilbage. Tilbage. Albue. Albue. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. Datter. Datter.
Datter. Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. Morgenmad.
Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Kasket. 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 Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag.
grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, kasket, stoler, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 fodbold, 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 stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, fodbold, undersøgelse, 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 undersøgelse,
Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. Hvile. Hvile.
Hvile. Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. Sælge.
Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe.
skubbe, tage, tage, pause, pause, kontakt, kontakt, tur, tur, følge efter, følge efter, råbe, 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 føle, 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 undskyldning, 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 håber, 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 bekymrer, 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 kærlighed, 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 had, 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 smil, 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 grine, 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 søn, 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 råbe, råbe, føle, føle, undskyldning, undskyldning, håber, håber, bekymrer, bekymrer, kærlighed, kærlighed, had, had, smil, smil, grine, grine, søn, søn, trøm, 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 trøm,
kontroller, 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 børste, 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 køer, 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 besøg, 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 arbejde, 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 dræbe, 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 holde, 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 gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af, pluk, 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 trøm, trøm, kontroller, kontroller, børste, børste, køer, køer, besøg, besøg, arbejde, arbejde, dræbe, dræbe, holde, holde, gå glip af, gå glip af, pluk, pluk, sitte, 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 passer, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, sæt, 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 post, post, post,
Post. Sinde. Bevæge sig. Bliv. Efterår. Blæse. Sætte. Passer. At vise. Sæt. Post. Sinde. Bevæge sig. Bliv. Efterår. Blæse. Dyrke. Brun. Grå. Lilla. Følelse. Vred. Trist. Undskyld. Vær.
Vær. Vær. Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk.
smuk, grim, grim, sulten, sulten, fuld, fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd.
svag, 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 stærk, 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 begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 måske, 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 aldrig, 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 tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig,